Jamen, jeg vil gerne blive velkommen til Juelsminde Havturisme, som ligger hernede i Juelsminde Havn, lige over for Fiskermanden ved den lille træbro, hvor man tidligere landede fisk til Juelsminde og omegn, når fiskerne de kommer ind med deres bundgarnsjoller. Så blev det landet lige her. Der har vi fået en plads til vores skib Gaia, som er turistbåd, som har sejlet turister altid. Og der kan være 12 mand ombord. 12 gæster kan der være ombord, og så er der 2 mandskaber ombord. Det skal der være i henhold til Søfartsstyrelsen. Så værsgo at komme med ombord og se lidt på faciliteterne. Det er lidt højvandet i dag, så vi benytter lige vores lille trap her, så vi kan komme sikkert ombord. Her på agterdækket har vi dækket op. Der kan sagtens være 10 mennesker, 10 personer, der kan sidde rundt om bordet her, hvis man skal have en lille frokost eller et glas rosévin. Og så er der jo plads herinde i styrehuset. Der er der også plads til en 5-6 mennesker, og nede foran i logat, der kan der være en 6-8 stykker, så der er i og for sig god plads. Men vi ved, når vi er ude at sejle med turister, og det skal jo helst være, når det er godt vejr. Det er faktisk noget, hvis vejret er for dårligt i det hele taget, og for store bølger, så aflyser vi hellere en tur og flytter den, frem for at komme ud og få en dårlig oplevelse. Og så derfor så ved vi, at folk de vil helst sidde herude, tæt ved vandet og solen, og sætter hygge sig her. Og de fleste ture, de går jo ud i Juelsmindebugten, rundt over langs med Palsgård. Vi ender gerne over ved, Paradiset. Paradiset, som man sådan lidt sarkastisk kaldt Vågehalsenes paradis. Det var tidligere, da der var nogle af de lidt ældre inden fra Juelsminde Havn herinde, de skulle ud og sejle. Mange gange så kom de ikke ret langt, og hvis det gik helt voldsomt for sig, så tog de helt over til Vågehalsenes paradis. Så der er navnet. Det er rigtig flot derovre. Der kan man ligge i læ, i hvert fald fra vest og norden vinde, hvis det er lidt vind. Og der er skønt. Man kan også bage derovre. Vi har også bagestige, en god stor bagestige, så man kan få sig en dukkert, hvis vand og vejr det ellers er til det. Men kom ombord, så kan du se lidt, hvad der er herinde i styrehuset også. Som sagt, så skal vi være 2 mand, når vi er ude at sejle med turister. Så vi har egentlig gerne de her 2 sæder, men ellers er der jo lidt plads rundt om bordet her, hvor man kan sætte. Vi har køletasker til opbevaring af mad, hvis man skal have mad med, og det er typisk noget, vi køber inde hos Fiskermanden herinde hos Njord Bistro. Og kold øl og vand og vin har vi naturligvis også ombord. Og hernede foran, der er der egentlig temmelig meget plads. Jeg kan sagtens sætte 6 mennesker hernede. Der er også et toilet herinde, som hvis der er en, der skal ind og tisse, så kan de klare det derinde. Den er cirka 10 meter lang båden, 3,5 meter bred. Den har en 135 hestes Scania motor, 6-cylinder, så det er ikke nogen hurtig sejler, men den har magt over det. Og vi sejler det ligner 6 knop, som det her i søfart. Sproget, det svarer cirka til 10 km i timen, så vi anbefaler ikke at stå på vandski bagefter, men den har lige den motor, som sådan en båd den skal have. Skibet har altid sejlet med turister. Tidligere der sejlede den ned i Nakskov dernede, som postbåd og kombineret postbåd og turbåd dernede. Og så købte jeg den her for 4 år siden, tror jeg. Måske 5 år efterhånden. Og går og hygger mig lidt med det, og sejler rundt hernede med turister sammen med mine sønner. Så har vi det sammen. Så det er vældig hyggeligt. Vi håber også, at turisterne de tager godt imod det, for det er egentlig
et fint tilbud, når man besøger Juelsminde. Det er ikke alle, der kommer ud på havet, og det er lidt nyt for dem at komme ud og se, hvordan det egentlig ser ud fra søsiden af. Jeg synes, vi har mange tilfredse kunder. En anden ting, som ikke er så sæsonbetonet, kan man sige, det er, at vi sejler også meget ud med askespredning. Det er blevet meget populært, at når den tid er, så sejler vi ud. Og det er typisk også, nogen kan have noget relation måske ind i Asvig, eller det kan være ind i Vejle Fjord, men ellers foregår det mange gange også over ved Paradiset. Så sejler vi derover, og asken bliver spredt ud på havet, og man smiger måske eller en rose eller to ud og mindes den afdøde. Og der udsteder vi så et certifikat helt nøjagtigt, hvor det er længde og breddegrad. Og så kan man eventuelt på årsdagen sejle ud igen, måske med en flaske rosévin og sætter mindes afdøde igen. Og så det får vi faktisk flere og flere ture på den måde der. Det er meget populært. Ellers tilbyder vi også fisketure og forskellige andre ture, men, eller ryste sammen ture måske til et firma, til firmaarrangementer, hvis de gerne vil gøre lidt for deres medarbejdere, så er det jo en god idé at give dem sådan et gavekort måske til skibet her, eller de lejer skibet og kun til deres eget firma, og så kan man jo få sådan en god ryste sammen tur. Det bliver også brugt en hel del. Med hensyn til fisketure, der arrangerer vi også fisketure, men vi siger nu også altid til dem, at vi kan godt sejle ud, vi kan godt prøve at fiske, men der er nok ikke en stor garanti for, at man fanger noget, fordi desværre så er der ikke meget fisk herude, men turen kan være skønt alligevel jo. Eventuelt kombineret med en lille frokost eller en sandwich, eller hvad man nu har med. Så hold jer ikke tilbage. I skal være meget velkommen hernede på havnen Juelsminde på turbåden Gaia.